Daugbjerg Dås, det er et farligt sted. På Daugbjerg Dås, der findes der nemlig en kone, som man skal tage sig rigtig i jagt for. Den her kone, det er ikke en, man almindeligvis kender. Hun hører nemlig til de underjordiske. Men nu kommer historien. Det var sådan, at Daugbjerg Dås, en kæmpe stor bakke, der rejser sig op over heden på vejen mellem Viborg og Holstebro. Når man kommer hen til Daugbjerg Dås, så kan man gå op på toppen af den, og så kan man se helt til Holstebro og helt til Viborg på gode dage. Og man kan se ikke mindre end 15 kirker. Så toppen af Daugbjerg Dås, det er et godt sted at stå, hvis man vil have noget at vide. Men en nat, der var der en mand, han havde været til markedet i Viborg, og der havde han drukket brændevin. Det er egentlig pudsigt så mange af de her historier, der handler om at drikke brændevin. Men folk kunne godt lide brændevin i gamle dage, og den her mand, han havde reddet. Hele vejen, han havde drukket brændevin hele dagen og været til markedet. Han havde kigget på stude. Det er sådan nogle køer, inden de får kalve, så kalder man dem stude. Da han kigget på stude, og han havde gjort en god handel, og nu skulle han hjem. Det var blevet mørkt. Han redde, det var faktisk ret sent. Månen, den var kommet om bag en sky, og det var temmelig mørkt, lige da han kom forbi Daugbjerg Dås. Så pludselig, så stod der en ung pige. En fantastisk, smuk ung pige. Hun var sådan, måske en lille smule gennemsigtig. Det var sådan, han havde aldrig set noget så fantastisk, men alligevel var hun sådan, han var ikke helt sikker på, lige da han kom forbi hende, hvordan hun egentlig så ud. Men hun råbte ham an, og så spurgte hun, vil du ikke have noget at drikke? Og det ville han jo gerne. Tænk, han havde reddet hele vejen fra Viborg, forbi Daugbjerg Dås, det er 20 km, det er langt. Han var øm i bagdelen, og han var rigtig, rigtig tørstig. Det sjove er, at man bliver meget tørstig, når man drikker brændevin. Så bliver man meget mere tørstig efter mere. Så han stod af, og så tog han kruset, som hun rakte ham. Det var et flot sølvkrus, og nede i kruset, der var det dejligste mjød, og det duftede. Og han skulle lige til at tage en tår af det her mjød. Så kom han til at tænke på, der var der vist forresten noget. Hans mor havde fortalt ham en gang, at hvis man mødte nogle dejlige damer ved måneskin, så skulle man ikke drikke, hvad de bød. Så han kiggede lidt på hende, og han syntes, hun var sådan en lille smule utydelig. Og så tænkte han, nej, det tør jeg ikke. Så han tog kruset, og så kastede han simpelthen mjøden over skulderen, og tog kruset i hånden og sprang op på sin hest. Og så kiggede han sig rundt, og med det samme så han, at der, hvor han havde kastet mjøden, der blev alt græsset fuldstændig svedet af. Der var det helt gult og tørt, og den smukke unge pige, hun begyndte lige så langsomt at forandre sig. Næse voksede og blev lang og kroget. Der voksede vorter ud på næsen, kom vorter i ansigtet og lidt skægstub ud på hendes hage. Hun blev krumbøjet og fik noget gammelt læstøj på. Og hendes patter, de hang helt ned til gulvet. Han blev godt nok forskrækket, for noget så skrækkeligt havde han stort set aldrig set. Så han sprang op på sin hest, og så gav han sig til at ride alt, hvad rammer og tøj kunne holde. Han red, og han red. Men den her gamle krogede kone, hun rendte lige så hurtigt, som hesten kunne ride, og hun havde hele tiden fat i hestens hale. Det var frygteligt. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre, men pludselig kom han i tanke om, jeg må hellere ride på tværs af plovfugerne. Det er sådan, at de underjordiske, de kan ikke gå på tværs af plovfuger, fordi fugerne i jorden, de er lavet med et stålskær. Og alle dem, der ikke er kristne, de kan ikke rende over sådan nogle fuger, der er lavet med stålskær. Det kom han heldigvis i tanke om. Det var godt, han havde hørt det tidligere. Hvordan kunne det ikke være gået, hvis han ikke havde hørt det tidligere? Så han sprang på tværs over plovfugerne. Og den her kone, hun var nødt til at løbe langs alle plovfugerne. Og det kan jo godt tage noget tid. Men hun var hurtig. Hun var meget hurtigere, end man skulle tro, sådan en gammel kone kunne være. Da han kom hen til kanten af Karabå nede ved Hagebro, der var hun lige i hælene på ham og greb fat i hestens ene bagben. Og der fik hun den ene hestesko i hånden, og hun skulle lige til at gribe fat i ham, da hesten satte i et ordentligt spring og sprang hen over åen og over på den anden side. Her var manden i sikkerhed.
For over rindende vand kan trolde og troldfolk aldrig nogensinde komme. Så der er man i sikkerhed. Man ved endnu den dag i dag, at hvis man går over på den side af åen, så kan man være sikker på at finde hestesko. Fordi den her mand, som jeg har historien fra, han er nok ikke den eneste. Men se, der stod hun over på den anden side. Og der stod hun der med sin grimme mund og store næse og lange patter, der hang helt ned til jorden. Det var nemlig slattenpatten. Det var bjergmandens kone. Og slattenpatten, det er faktisk ikke et skældsord. Det er et hædersord. Hvis man er mosekone og bjergmandens kone og kommer til at hedde slattenpatten, så er det en æressag. Sådan vil vi mennesker jo nok ikke tænke, men slattenpatten, det er en ære. Og ved I, hvorfor hun hedder sådan? Det er fordi mosekonen og bjergmandens børn, de bliver ikke født som sådan nogle babyer, som vi kender. De bliver født som sådan nogle små haletusser. Og de små haletusser, de bliver født nede i mosen. Og svømmer de rundt dernede i moserne. Men da de jo er sådan en slags underjordisk karakter, der er lidt ligesom mennesker, jamen så skal de jo have mælk og drik. Og slattenpattens mælk, det er noget af det stærkeste, man kan få. Man kan faktisk leve af det i mange, mange dage. Så slattenpatten, når hun skal give dige til de her børn, så lægger hun sig ned på kanten af mosen, og så slynger hun lige de her lange bryster ned i vandet. Og så kan alle de her små mosekonebabyer, så kan de svømme hen, og så kan de dige af hendes bryster ned i vandet. Og det gør de i mange år. De er jo nysgerrige, sådan nogle babyer, så de svømmer langt omkring, så de trækker jo brysterne længere og længere. Så det er en æressag at være en slattenpatten, for jo flere børn man har fået, jo bedre er det. Men det I skal lære af den her historie, det er, at hvis I kommer ud til en Daugbjerg Dåsen, eller bare til en gravhøj, og I møder sådan en dejlig dame, der står og vil give jer et krus mød, så skal I ikke tage imod det. Løb på tværs af plovfugerne, over rindende vand, så slipper I fra hende. Ellers kan det gå grueligt galt. Jo.